Årets Geostage elever er tilbage på Holmen efter en lang sommer med masser af salas med skoleskibet. Det har bragt dem så langt omkring som England, Island og Bornholm, og skibet skal nu rigges af, så det er klar til vinteren. Faktisk skal der ske mere end det, for det lykkedes at skaffe midler til en del større reparationer, så skibet skal på værft. Derfor fjerner man en del mere end sædvanligt. Men nu er det hele ved at være slut. Om 3 dage spredes eleverne i alle retninger for at påbegynde et job eller en uddannelse. Nogle af dem begynder på noget helt nyt, uden relation til sejlads, men en god del af dem har allerede en fod indenfor til en maritim løbebane. I alle tilfælde har der været oplevelser nok til at fortælle en masse sømandshistorier, og tilsyneladende er det det, som lyder mest skræmmende, som eleverne synes var de bedste oplevelser. Jeg synes, det var at blive sejl i kugling. Ja. Det var sjovt. Det var i hvert fald det vildeste. Det var i hvert fald det vildeste. Vi lå og sejlede ude foran Island. Det begyndte at blæse en smule op. Klokken den var 7 om morgenen, og det havde jo været, det havde været lyst hele morgenen. Vi havde brugt den morgen på at gøre ren på dæk og gøre ren om læ og havde været i gang. Og så skulle vi op og bjerge sejl, fordi det jo blæste op. Solen stod så varmt, altså vi havde været vant til super kedeligt og ikke særlig spændende vejr, super koldt. Og så den morgen, lige præcis den morgen, der var solen bare dejlig, og så kunne man kravle op i rækken i t-shirt og kigge ud over bjergene med sne, og så hyggede man ellers der rundt op i rækken. Det var skideskægt at rende rundt og bjerge sejlene. Det var fantastisk. Vi har haft mange fede oplevelser. Der har været nok en af dem, jeg husker bedst, hvor vi var på vej til Island. Og der var kommet sindssygt meget vind, og der var kommet kulde ind, og der var dårligt vejr, og vi stoppede bjergesejlene sådan midt om natten. Og vi har bare vores orange tøj på, og gørmestøvler og fastingen ud over, og vi er sådan virkelig dårlig humør. Så vi klatter op og bjerger sejlene. Jeg kan huske, at stå på fucking sammen med nogle af de andre og bjerger sejlet. Og så da vi er færdige, så kommer der delfiner og svømmer med os. Det var så fedt. Så var humøret ligesom endnu højere, da vi kom ned igen. Mig og min familie, vi har sejlet i en 26 fods, så det er jo noget mindre, men der har vi da også været ude i noget lidt hårdt vejr, men altså, det var overhovedet ikke det samme. Altså, den der, den kan jo fandme tage af, altså, vi har sejlet til Island, ikke? I kugling, og kæmpe bølger, der er kommet ind over skibet og sådan noget. Ja, var det 9 kugling og 2 storm? Nej, 7 kugling og 1 storm. Og 2 storm. 2 storm. Ja, det var en eller anden stil. 12 meter høje bølger, tror jeg, vi ramte. Ja. Ja, men de var så bredt ude heldigvis, ikke? Det er noget helt andet, når man står op øverst i rækken. Hvor var det, vi sejlede hen med 12 knop eller 11 knop eller sådan noget? Ja, det var, nej, vi ramte 13 knop ude fra Irlands kyst, da vi sejlede fra Cove i Sydirland til Belfast i Nordirland. Der ville sejlturen normalt tage 4 dage, men fordi at vi bare havde vinden lige bagfra og havde den storm der til at jæse afsted, så gjorde vi det på halvandet døgn. Det var vildt. Det var rigtig vildt. Der er stort vand ned på banjerne og sådan noget der. Det var så vildt. Ja, vi gyngede jo helt vildt. Og det der var noget af det, der var vildt, det var, at altså, folk er jo normalt søsyge, når vi ligger i sådan noget vejr. Men der var ikke en eneste, der var søsyg på den tur. Jeg tror også, at adrenalinen den pumpede. Ja. Ja, det gjorde den. Det er jo småt, og man skal vende sig til nu her, når det de sidste 2 dage, hvor det har vippet, der har vi jo også skulle lære for det første at søsure vores ting ned i køleboksen, så det ikke rusher ned af hylderne. Og så har vi skulle lære at kunne stå på benene og arbejde med vores knive, samtidig med at det vipper, fordi man bevæger sig samtidig med, så man bliver god til at finde faste flader, man kan læne sig lidt op af, mens man skærer. Men vi har undgået snitsår indtil videre, og det er meget imponerende. Det blev rutine efterhånden, synes jeg. Altså til sidst, der blev vi lidt restløst, når der kom solskin og næsten ingen vind. Altså fordi, hvad har vi haft, talte vi det sammen til 10 kuglinger, og 2 hårde kuglinger og 2 storme eller sådan. Altså det har også været, der har været gang i det, må man sige. Det var der. Det er sgu meget sjovt, så ved vi også, hvordan man sejler sådan. Det er sgu lidt uhyggeligt at se på
den rig, man har, hvor der stikker 31 meter op i vejret, og så gynger den ellers bare... 12 meter høj bølge, er det ikke sjovt? Jamen altså, det er ret uhyggeligt, altså, hvis der lige knækker noget der. Det tænker man jo selvfølgelig over, men man er også sikker på, at riggen er, som den skal være. Selvom det er også elever, der selv er med til at renovere den. Ja. Og sætte den op. Men vi lærer at gøre det ordentligt. Vi går op og kravler og bjergsejl, og der var allerhårdest vind, og det var lidt skræmmende, men det var også fedt. Altså, jeg kunne meget godt lide det. Ja. Men vi kender, tror jeg også. Altså, jeg havde også den følelse, at lige pludselig så satte jeg mig bare ind i situationen, at det skulle bare gøres. Mm. Så glemmer man lidt af alt andet, synes jeg. Ja. Men generelt, eller sådan, når jeg har ligget, og vi bare har vugget, så har bare tænkt, okay, jeg har ikke haft nogen skræk for det, fordi hvis de har gjort det så lang tid, så kan vi også gøre det en gang til. Ja, men lad os sgu hinanden at kende, det gør vi. Det synes jeg er fedt. Altså, jeg har aldrig selv været på efterskole før. Jeg føler lidt, det har været mit år på efterskole, hvor man lærer at skulle håndtere at være sammen med de her mennesker 24 timer i døgnet. Og når der så er problemer, så er det jo noget, man må løse, for så kan man ikke bare gå sin vej og ignorere det. Det har været hårdt. Ja. Hvis man vender sig til det, ved at man har været her i en måned til at starte med, så var man lidt klar på det, før man tog at sejle. Det var meget rart. Men det var lidt hårdt. Lidt intimt, hvis man kan sige. Fordi man er så tæt på andre mennesker på så lidt plads også. Men det var meget fedt. Ja. Der har været mange, der også har været ramt af søsyg i sådan nogle situationer. Så de sidder altid med og hænger lidt mere i hovedet end de andre, der ikke er søsyg. Men altså, det ved jeg ikke. For mig personligt har det faktisk ikke været så slemt, fordi jeg ikke rigtig har været så træt og så død på en eller anden måde til de der nattevagter. Så ofte i hvert fald. Men ja, man bliver sådan pure 20 minutter før, man skal på vagt, så man har lige, lige lidt til at blive lidt frisk. Til lige at komme i gang. Men ellers så står man, altså selvfølgelig er det heller ikke. Og det er heller ikke. Man hygger sig også lidt på vagt, synes jeg, fordi man står egentlig bare standby og venter på, at du skal gøre et eller andet, så man snakker frem og tilbage. Og det er altid meget hyggeligt, kan man sige, ikke? Hvis man gerne vil lave noget, så er ingen tvivl, man skal bare spørge. Nej. Så sker der et eller andet. Vi har ikke fået så meget søvn. Vi har været nattevagt, og vi har været mange mennesker, og folk er blevet sådan småirriteret på hinanden. Generelt også bare det med, at på nogle af ugerne, der havde man faktisk ikke noget fri overhovedet. Ja. Fordi man havde vagt, og så havde man noget undervisning. Så skulle man spise, så skulle man i seng, og så skulle man på vagt igen direkte, og så sove lidt en lille smule. Så der er mange af dem, hvor man faktisk ikke fik så meget søvn heller, og man fik slet ikke fri i en uges tid. Hvor man bare hele tiden var på at skulle lave noget. Er der nogen, der er blevet kærester undervejs? Ja, der er nogen, der ikke gider at sige det, men altså, der har været lidt. Der har været lidt. I havnen og sådan. Ja, det er fint. Kædekasse, det var også det. Nå ja. Ja, det var meget sjovt. Ja. Vi var på vagten, altså, hvor vi lige, der var to, der gik op med 5 minutters mellemrum om natten, og lige gik ned det samme sted i kædekassen. Så var der nogen, der opdagede det, så stod klar til, når de kom op og lige... Ja, med klapsalve. Så vidste hele skibet også. Ja, det var det. Så jeg tror også, at det er langt gået i grobund, for at folk de går meget stille om dørene med det. Men uanset at oplevelserne på vandet fylder meget, er anløb til havnene og især landlov heller ikke uden betydning. Altså, vi er jo 3 skifter, og så skiftes man ellers, så der er hele tiden 1 skifte på vagt af 20 personer. Og så de 2 andre skifter så ude og opleve byen og få lov til at drikke nogle øl og have det lidt skægt. Ja, altså, det plejer altid at starte med, at først så finder vi et pizzeria. Finder noget mad. Klassik Enduro. Så finder vi et værtshus. Vi drikker den lokale drink. Masser af øl. Masser af øl. Ja. Så kommer man hjem, og så skal man stå helt ret, og så skal man ligne, man ikke rigtig har fået nogen øl. Så. Det er nogle gange lidt sværere, end det lyder. De er jo ikke dumme besætning, de kan jo godt lure en. Man skal stole lidt på sig selv, for hvis man ikke kommer helt ædru hjem og skal hænge sin køje op om aftenen, så gælder det om at binde den rigtigt. Det er gået galt før. Også for dig er det ikke gået galt? Nej, det var sgu ikke, der hænger en drøde. Det var bare fordi, de klagede min bakke, de klagede om morgenen, men jeg var så langsom over med at komme op til køjemønstring.
så blev jeg nødt til at lave sådan en slæberstik på min hængekøje, så jeg bare lige kunne hive i en snor, så den ned, men så kom jeg ud noget dårligt vejr, så lige pludselig så var jeg sgu ned, mens jeg lørte op og sov. Men så var jeg jo så ærk her, at jeg blev nødt til at hænge den op med slæberstik igen. Jeg skulle jo ikke tage vandsat, altså. Hvad fanden jeg fra Frederikshavn? Det var sgu ikke. Men de gode oplevelser er i virkeligheden bare bonuspoint. Eleverne er jo som bekendt på skoleskibet for at blive uddannet som ubefarne skibsassistenter, en grunduddannelse til en karriere i skibsfart. Og der har været meget, der skulle læres. God arbejdsmoral. Ja, god arbejdsmoral faktisk. Ja. Og så er der blevet rykket en masse grænser. Ægtig mange grænser. Som for eksempel hvad? Jeg sidder og skide ved siden af tre andre drenge og bare, ja. Jamen altså, også når man har en opgave, der skal udføres, altså hvis det blæser rigtig meget, og man skal op og bjerge det her sejl, så er det jo noget, der skal gøres, og så finder man ud af det, for ellers vil det jo ikke gå, så man lærer bare, den opgave, den skal udføres, og så er det måske lidt uhyggeligt at skulle tænke over at gå op i rækken, så gør man det. Jamen som de siger, det er en helt anden arbejdsmoral og tilgang, man får til arbejdet, altså. Også det der med, at man er så mange, der er samlet, altså det er lige meget om, man har siddet og diskuteret nede ved spisebordet, man skal stadigvæk sammen, eller kravle op i rækken sammen. Altså, så skal man jo stole på hinanden lige meget, man har siddet og diskuteret, ikke? Jeg er blevet uvenner. Ja, det er første gang, jeg har fået mig en uddannelse. Og så har det været helt vildt fedt at sejle. Det er det, jeg i hvert fald bedst at kunne lide, den tur her. Kjell Jons figur Kane. Jeg har lært at splice vejer i hvert fald. Det har jeg godt nok lavet meget af. Man har jo lært rigtig, rigtig, rigtig mange ting. Og der er jo mange, de har så lært alt det der med at lære at omgås andre og alt det der med fællesskab og sådan noget. Men det har jeg sådan forholdsvis stor erfaring med i forvejen. Så. Men det har været alle mulige fag. Man kan bruge til rigtig meget søfart, synes jeg. Der har været noget praktisk sømandskab for eksempel. Der har været meget teoretisk søsikkerhed og brandteknik, brandbekæmpelse og noget skibsteknik og sådan lidt forskellige. Men så har vi også haft nogle temaer på en måde. For eksempel engelskuger. Der havde vi to engelskuger, hvor vi havde nogle irske elever ude. Og en engelsklærer, hvor vi kun skulle snakke engelsk i de to uger der. Hvor vi så kunne lære noget maritimt engelsk på den måde. Det var også meget sjovt. Jeg tror, at Geo Stagelever i forhold til mennesker, som har gået på skole i Svendborg, sådan, de er meget, ja, meget mere praktisk anlagt i forhold til, at de kan det, de skal i visse situationer, og er også vant til at skulle arbejde under pres i forhold til at gøre det, der er bedst muligt i den situation. Så det tror jeg også, at vi kan. Det er hårdere først og fremmest. Altså, det er meget federe, altså, også den undervisning, vi har. Jeg synes helt klart, det er en fed uddannelse, man jo får her. Det er jo anderledes fra almindelig folkeskole, hvor ja, vi bliver uddannet til noget meget sjovere, synes jeg. Jeg synes, jeg føler mig afklaret på en eller anden måde. Jeg glæder også for, at jeg rykker så meget frem. Ja. Synes jeg. Det er fedt, man har lært meget. Ja. Altså, vi har virkelig lært meget, synes jeg. Præcis. Det er en del klogere på alle mulige ting. Ja. Selvfølgelig så praktisk, så også at de der forhold til mennesker og kunne udnytte dem. Også det der at lære at være lidt mere large i forhold til folk, fordi at alle er tæt på hinanden, og det selvfølgelig skal man. Så er det et eller andet, hvad siger man, en eller anden mangfoldighed, man skal tage stilling til, som bare presser helt sammen. Det synes jeg også, altså, det har man også taget med sig. Jeg blev bedre til at sætte mine egne grænser og sige, okay, nu stopper vi her. Og så er jeg blevet rigtig god til at være over med folk. Hvis der er nogen, der sådan irriterer mig eller siger et eller andet til mig, som lyder virkelig ondt, så er jeg blevet rigtig god til at være sådan, de mener det nok ikke sådan. Så på de punkter har jeg virkelig udviklet mig. Den anden del af udsendelsen om elevernes ophold på Geo Stage kan du se om en uge på programmet her. Du kan også allerede nu se det på christianshavnskvarter.dk.